God aften alle sammen. I dag vil jeg faktisk vise jer, hvordan man kan lave sådan en fin krølle som den her. Det er sådan en stylingskrølle, som er rimelig simpel at lave. Jeg vil guide jer lidt igennem, hvad I kan bruge af produkter, og hvordan I skal holde på styleren, og hvor bred basen skal være, og nogle forskellige ting. Det jeg starter med at bruge her i mit, det er faktisk en helt ny Eclipse styler, som er simpelthen så lækker at arbejde med. Den gør håret meget mere glansfuldt. Udover det har den faktisk 3 sensorer i hver plade, som gør, at varmefordelingen i pladerne er meget bedre, og den kan bedre gå ind og fordele varmen i selve hårstrået også. Udover det har jeg valgt at selvfølgelig at bruge min spidskam, som også er en utrolig vigtig ting, til at lave inddelinger, til at ligesom rette igennem. Og her i den her lille sag her, har jeg faktisk valgt at bruge det, der hedder en Curl Hold Spray fra GHD, som er utrolig lækker. Den kan du både sprøjte i vådt, men faktisk også i tørt hår. Og jeg har valgt at sprøjte den i rent tørt hår, så for hver passé jeg tager, eller for hver tørt jeg tager, der sprøjter jeg faktisk Curl Hold Spray, som går ind og både beskytter håret i sig selv, men også ligesom former krøllen meget bedre. Nu tager jeg en passé. Det vil sige en tot. Sørg for lige at dele den op. Den må ikke være for bred, og den må ikke være for smal. Fordi ellers så kan det tage evigheder at lave krøller. Så bredden, det er som regel, at den ikke må være bredere end selve styleren i sig selv, når man slår den sammen her. Så det er utrolig vigtigt, fordi ellers så kan du ikke rigtig komme ordentligt igennem den, så man ikke rigtig giver den krølle, den skal. Udover det, så er det utrolig vigtigt, at vi lige sprøjter lidt med noget heat protection, men samtidig med, at vi hjælper os med at få en flot krølle på plads her. Brug dine fingre til ligesom at fordele produkter på selve toppen, som er utrolig vigtigt, så det ikke kun er halvdelen af toppen, der har fået det på. Nogle gange kan jeg finde på at bruge selve min spidskam til at lire igennem, så jeg ligesom synes, at nu er der ikke nogen knuder eller noget værk i. Så sætter vi glatjernet på. Glatjernet er jo utrolig vigtigt, at man ikke maser pladerne sammen. Ved at mase pladerne sammen gør, at du faktisk bare trækker håret, i stedet for at lave en krølle. Så den skal have en meget, meget løs hånd. Det vil sige, normalt siger man, at man faktisk skulle kunne lukke selve styleren bare med 2 fingre. De andre fingre er bare for at holde den, så man føler, at den er lidt mere stabil, og den ikke bare ryger ud af hånden. Så undervejs, når I laver krøllen, ikke mase pladerne sammen. Det er utrolig vigtigt. I kan næsten se det på jeres egen knor. Hvis de begynder at blive hvide, så holder I for stramt på den. Nå, vi har basen her i hånden. Vi sætter faktisk glatjernet på. Jeg holder det sådan her mod mig selv. Sætter glatjernet på. Drejer en halv omgang. Sørg for, at håret kommer bagom. Og så kører vi stille og roligt op. Det er det, der hedder en ballonkrølle, som giver det utrolig flotte resultat. Det vil sige, hvis man gerne vil have lidt mere fylde. Når I kommer til spidsen af håret, er det utrolig vigtigt, at I ligesom drejer stille og roligt en halv omgang til. Og det er simpelthen for at sikre sig, at den ligesom laver sådan en flot inden afslutning på den. Det vil sige, vi prøver lige at vise med den samme tot igen. Du har totten i hånden. Sætter den på. Drejer en halv omgang. Håret med tilbage rundt om styleren. Og fører stille og roligt op. Der er det vigtigt, at man virkelig husker at lukke styleren fuldstændig sammen, men igen med en løs hånd. Husk, totten skal med den yderste del. Drejer styleren igen, så vi får den flotte afslutning. Her kan I faktisk se igen, at vi har fået den igen her. Det er en ny slangekrølle. Aldrig rør i det, når det er varmt. Ved at I rører i den, så går I faktisk bare ind og bryder den flotte form, I nu har dannet her i selve med styleren. Så lad dem få lov til at køle ned. Nogle gange kan man finde på at rulle dem op, hvis man ikke synes, de giver nok spil i. Det vil sige, at man tager totten og ruller ligesom, at det var sådan en kørle, man satte sammen. Og satte den fast med en spille. Det kan man også vælge. I det her tilfælde synes jeg, at jeg har fået rimelig volumen på, og krøllen er utrolig flot, så der er ikke nogen grund til det for mig. Vi gør det igen. Ny tot. Deler godt op. Hvor lige spidskammen igen, for at lige række igennem. Få fat i Curl Hold Spray fra GHD. Sprøjt. Med afstand, så der ikke ligger sådan nogle perler
på selve hårstrået, fordi så bliver det for vådt. Sørg for, at I ligesom får fordelt produktet på selve totten. Brug jeres fingre. Og når I har gjort det, så kan I også lige afslutte det med at bruge selve spidskammen. Vi har styleren igen, det vil sige, at vi sætter den på igen, som vi gjorde før. Drejer en halv omgang, hårtotten tilbage, bagom, og kører stille og roligt op, så det bliver en rigtig, rigtig flot volumenkrølle. Husk ikke at mase stylerne sammen i det her parti her. Stille og roligt. Så når I er ved at nå til vejs ende med toppen, så drejer en halv omgang igen. Og værsgo, der var den. Den sprang lige ned fra mig. Den er lige her. Super flot. Nu sprang den fra mig, det vil sige, at jeg fik jo den her. Det kan være et resultat i, at den ikke har lavet ordentligt i spidsen. Det I så kan gøre, det er, at I kan gå ind og tage spidsen, og lige vende den lidt videre rundt. Bare lige køre den rundt. Sådan, så fik vi en flot spids. Så der var en til. Næste. Ny paté igen. På samme måde, sørg for, at der kommer noget produkt i. Og jeg vil helt klart anbefale Curl Spray fra GHD i forhold til en almindelig hårlak, som mange bruger. Fordi hårlak kan godt gå ind og tynge selve krøllen, det vil sige, at den ikke bliver særlig flot. Den bliver for tung, og så klasker den meget hurtigt i løbet af aftenen. Den her, den er specielt lavet til at kunne holde krøllen det meste af aftenen. Udover det, så laver den også formen rigtig, rigtig flot og giver en flot glans. Hvis man er mere glans, så er der både noget gloss, man kan komme i, og noget olie, og der er mange forskellige, noget glitter. Så, men igen, vi har totten. Lægger styleren på. Drejer en halv omgang. Og når vi så drejer en halv omgang, så det der tilbage trækker vi med bagom, så vi har den heromme. Stille og roligt op. Ikke mase styleren sammen i pladerne, men at lige have en løs hånd på. Kommer til slutningen, drej forsigtigt rundt, så I får ligesom spidsen med. Og der kan I se igen, skal vi lige hjælpe lidt nogle gange. Men der ligger den jo så flot igen der. Så den sidste. På samme måde som før. Produkt på. Fordeler produktet ordentligt mellem håret. Så frem med styleren. Lægger den på. Drejer den en halv omgang. Og stille og roligt kører opad. Jeg undskyld, der er lige skrigende råben i baggrunden, men nu står jeg ligesom og arbejder hjemme i dag på det her. Så jeg håber, I ser igennem fingrene med det. Og igen, der fik vi en rigtig, rigtig flot krølle. Og det er igen det der med lige at hjælpe den lidt på vej. Jeg håber, I har kunnet finde ud af, hvad jeg har gjort her. Og det er bare øvelse. Jo mere I gør det, jo bedre er det. Start med en, gør det på en anden, får man ligesom rutinen ind i hånden. Og så på et tidspunkt kan man faktisk gøre det på sig selv. Det er meget simpelt. Husk, krøllerne skal have lov til at køle ned, før man begynder at ræge i det. Altid ræge i det synes jeg, det giver sådan lidt pænere look. Du kan altid få det frem igen ved at, ligesom at kramme det lidt op med dine fingre. Eller hvad der kommer noget i det, men få lidt mere op. Er du ude efter, at det skal være ren slangekrøl, så lad det være, som det sidder. Der bare lige tage fingrene igennem og ræge det stille og roligt igennem. Men bevarende volumen i bunden, det er igen det der med, at man skal lade den være køle den af, ikke også? Ellers så er det jo også muligt, hvis man synes, at volumen gav ikke nok i det her tilfælde. Jamen så går man ind igen, som jeg har vist jer lige før, samler krøllen op i en lille rund. Det så ligner som om, at de har fået curler i håret, og sætter et spænd i. Så kan den faktisk få lov til at køle af der. Det vil sige, at selve bunden også holder lidt bedre i volumen. Men det var det for i dag, og jeg håber på, at der kommer nok snart noget nyt igen. På gensyn. Flere råd, så er det bare nede hos mig. Hej!